Jeg vil lige vise en rigtig lækker favorit trøje her til efteråret vinter, nemlig vores Nina Blouse i en skøn strik kvalitet, som er blød, behagelig og ikke krasser. Den passer på 38-46, meget fleksibel i pasformen. Du kan style ned i bukserne, eller have den til at hænge ud over. Og det der er det gode, det er, at den findes jo i mange farver, ja, men den har de her fine lag detaljer her foran, som gør, at den bare falder rigtig flot på mange kvindekroppe. Så er der stretch i, og er bare blød og behagelig. God detalje op for oven, synes jeg, som sådan er lige giver det sidste pift, og samtidig er den enkel og diskret. Style den sammen med vores Marta skinless bukser, som mange af desværre ikke nåede på fingre i sidste år, men nu er de her altså igen. En bukser, som ligner rigtig meget skin, synes jeg, men er bare meget mere fleksibel, helt normal i størrelsen. Jeg har en medium 38 på, og normalt en medium 38. Den har simpelthen masser af fleksibilitet, og simpelthen den skønneste kvalitet, som ser meget naturtro ud. Så hop ind og tjek dem også til en rigtig god pris.